På uddannelsen for IT-produktudvikling lærer vores studerende at skabe fremtidens smarte produkter, som kan være med til at løse mange af de problemer, vi møder i fremtiden, men også tage os helt nye steder hen. Det er vigtigt for mig, at mine studerende får nogle fundamentale kompetencer både inden for softwareudvikling og design. Netop med den kombination bliver de i stand til at omsætte deres idéer til prototyper og bevise, at idéen den holder. Det er det, jeg ved, der er brug for. Mennesker, der kan gå fra den spæde idé til det færdige produkt.